Frederiksberg Gymnasium, det er et gymnasium, hvor der er sindssygt mange forskellige typer, på trods af, at man ikke er så mange på gymnasiet. Så der er mange, der finder baser, på trods af, at man er vidt forskellig. Morten, har du haft nogle kunstneriske fag? Ja, det har jeg. Jeg har haft billedkunst på mit første år. Hvordan var det? Det var faktisk, man lærte rigtig meget om kreativ udfoldelse. Det var faktisk rigtig godt. Jeg kunne rigtig godt lide billedkunst. Hvordan er det at være lærer på Frederiksberg Gymnasium? Det er dejligt. Jeg elsker at være lærer her. Vi har nogle søde elever og nogle fantastiske kollegaer. Og hvilke fag underviser du i? Jeg underviser i to kunstneriske fag, i musik og mediefag. Og eleverne i de fag, hvordan er de at arbejde med? Jamen det er jo fantastisk, fordi vi har jo den her praktiske dimension, både i musik og mediefag, så man er sammen med eleverne på en helt anden måde. De får ligesom løftet næsen fra bøgerne og kommer ud og laver en masse praktisk. De skal være kreative og innovative i begge fag. Jeg kan godt lide at gå på Frederiksberg Gymnasium, fordi jeg synes, at man nemt får et forhold til alle, og man lærer folk at kende hurtigt. Og så, ikke, så føles det bare meget bedre at gå på skolen. Altså, det er super hyggeligt at gå på Frederiksberg Gymnasium. Det er rigtig dejligt, og man har nogle gode forhold at arbejde under, og vennerne er fantastiske. Jeg har været på Frederiksberg Gymnasium, fordi at mange af mine venner fandt det, og så har jeg hørt rigtig mange gode ting om det. Og hvad jeg ved, så er lærerne rigtig dygtige til deres arbejde, og man lykker sig rigtig meget. Altså, det er rigtig skønt at være på studietur. Godt at være sammen med vennerne, og være ude og rejse og opleve en masse ting sammen. Jeg har en kammerat, der lærte at elske, fordi han gik på Frederiksberg Gymnasium. Ha' det godt. You're an act of God. Excited.